Er det video? Ja. Det er HD. Ja, nej, altså, det bliver det ikke til her, for det, jeg smider det op på bloggen direkte. Hvad har du gang i? Jeg er i gang med at lave noget musik. Okay, men kan man prøve lige at høre det? Jeg har ikke sat noget beat i, men jeg har okay. Bare lige fået noget sammen. Yes, vi vender tilbage. Nå, skal vi lige prøve, hvordan lyder det? Det lyder okay. Ja, lad os prøve at høre. Jo. Det er sgu da fedt, altså.